Jamen, så er vi kommet indenfor i Thises nyindrettede ostebutik. Og ostebutik, det er næsten at sætte barren for lavt. Jeg kunne godt tænke mig, at den skulle hedde Ostemekka. For her er der en overdådighed af ost. Og til forskel fra mulighederne, når man ellers køber ost, så har kunderne muligheden for at smage på ostene, inden de køber dem. Her har vi en mælkebarn, så man kan også smage mælk eller kakaomælk eller koldskål. Jamen i denne her kølemontre, der er det jo så Thises standbord, der ligger der, og så noget lidt specielt her, en ost med kommen, og den er ovenikøbet lagret. Det tror jeg ikke, man køber ret mange andre steder i landet. Og en ost med kommen plus andre ekstra lagrede oste er måske en af forklaringerne på, at folk kommer langvejs fra for at købe ost her. Man kan nemlig købe ost, som man ikke kan få andre steder i landet. Her for eksempel en dansk schweizerost. Det er ikke nogen danbo, det er en dansk schweizerost. Måske i familie med en emmentaler. Lidt fastere, nøddeagtig i smagen og lidt større huller, end der er i en danbo-ost. Her en gammel kending. Jens Langkniv. En danbo-type, rødkitmodnet, men lagret i vores kalkgruppe i jern. Det giver den en helt speciel smag og konsistens. Og på Thies Mejeri har vi jo siden tidernes morgen sagt, at mælk er ikke bare mælk. Så altså udover skummetmælk, minimælk, letmælk og sødmælk, så opererer vi med helt andre kategorier. Jersimælk, mælk fra sortbrogede køer, gårdmælk, græsmælk, urmælk, ad libitum-mælk og allersidste skud på stammen, og det er virkelig grænseoverskridende. Det er den, der står her. Det har egentlig intet med mælk og mejeri at gøre. Det er en drik fremstillet af havre. Et velsmagende produkt, fantastisk til kaffe, uovertruffen til havregryn, men også god som bare er til at drikke af et glas. Det, der er fællesnævneren mellem de andre mejeriprodukter og havredrikken, er, at råvaren kommer fra vores andelshavere. Havre fra egne landmænd. Det kunne blive startskud til et helt nyt kapitel for Thies Mejeri. Er du storforbruger af havredrik? Nej, jeg har smagt det. Hvad synes du? Det smager godt. Mener du det? Ja. Du siger det ikke bare for rullende kamera her? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej? Det smager lidt som du spiser havregryn. Ja. Ja. Det er faktisk ligesom at tage et slag for havregryn. Ja. Så kan man lide havregryn, så kan man også godt lide havredrik. Det var en vigtig pointe her. Ja. Og jeg synes faktisk også, den er god i kaffen. Synes du? Ja. Det er jeg så ikke på. Nå, det var lidt for avanceret. Ja, det var faktisk. Ja, det er godt. Det er godt. Vi har nu været inden for murene på Thies Mejeri. Det mejeri, som der ikke var ret mange, der gav en overlevelseschance i 1988. I den mellemliggende periode er 7 landmænd blevet til 70 landmænd. 3 millioner kilo mælk er blevet til 105 millioner kilo mælk. Og en omsætning på lige i nærheden af 10 millioner har rundet 1 milliard. Thies Mejeri er et dejligt eksempel på, at drømmen kan gå i opfyldelse. Drømmen kan blive til virkelighed, og vi drømmer stadigvæk her på mejeriet. Vi drømmer om at udvikle flere velsmagende, gode mejeriprodukter, og vi drømmer om endnu mere bæredygtighed i produktionen på mejeriet og ude på gårdene. Så i virkeligheden burde vi jo her på facaden bagved lave en graffiti, hvor der står: sov lidt mindre, drøm lidt mere. Så Jenny, så er vi færdige for i dag. Og hvad siger du i grunden til alt det nymods, der sker her på mejeriet? Nu laver vi havredrik derinde. Tror du, det er noget for dig? Har du mod på at smage? Så går jeg lige ind i butikken og henter en karton.